Ej, hvor dufter godt, den blomst, hva? Syren. Ja, det var en god icebreaker. I den her uge, der har jeg underleverandør. Og i næste uge har jeg også underleverandør på til møder. Og allerede nu, her i maj måned, planlægger jeg snesæsonen 2021-22. Jeg har selvfølgelig haft nogle udfordringer over, ligesom alle mulige andre i branchen også har haft. Så går jeg og tænker over, hvordan kan jeg fikse det til næste år. Så er jeg gået og tænkt over det, haft møde med IT-folk osv. Og nu kan jeg så tage de indledende møder, hvor vi diskuterer nye krav til registrering i driftssystemet. Den måde, vi skal sikre, at kvaliteten bliver leveret ud hos kunderne. Og den måde, at jeg kan hjælpe dem med at have en god forretning hos mig. Så det er jo en ting, at jeg skal tjene penge, så skal de også tjene penge. Så det starter allerede nu. Jeg har afsat 14 dage til det indledende. Og så optager jeg sådan de rigtige dialoger omkring 1. august, hvor vi skal have driften på plads. Så det er sådan set det, der går tid med lige nu.